Vi filmer, Jasmin. Jeg er jo ikke færdig med at tage makeup på. Det er lige meget, vi skal bare i gang. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi har glædet os super meget til i dag. Jeg har i hvert fald glædet mig mega meget. Jeg har bestilt et hotel, som du ikke kender noget til. Jeg kan fortælle jer, det er virkelig luksus. Hvad sagde du? Jo, ikke noget. Videoen i dag kommer simpelthen til at handle om det. Jeg er meget spændt. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der skal ske. Eller jeg ved godt, hvad der skal ske. Men jeg glæder mig til at se hotellet, du har bestilt til os. Lige nu sidder vi i Bangkok. Her har vi været de sidste 4 dage, men nu skal vi videre til en ø i Thailand. Nemlig en ø, der hedder Phuket. Vi skal ud og flyve i dag. Vi skal bare hygge en masse. Vi skal opleve Thailand. Vi har været i Thailand over 3 uger nu. Vi har været på nogle tv-optagelser også, som vi ikke kan snakke så meget om endnu. I skal godt nok glæde jer til at se det. Morgenmadstid. Super lækkert. Det er vores sidste morgenmad på hotellet. Og bagefter skal vi pakke, så lad os skynde os. Så er der morgenmad. Jeg har ikke den vildeste tallerken. Den er lidt mærkelig. Der er pandekager, og så er der noget varm mad. Jeg har ikke den vildeste appetit, fordi jeg også har været lidt syg de andre dage. Jeg har fået lavet mig en omelet. Jeg sagde ikke, der skulle det der i, men det er der kommet. Jeg ved ikke, om det er peberfrugt eller hvad det er. Så har jeg taget pandekager med sirup og bacon. Super lækker kombi. Noget andet her. Ja. Lad os æde, og så skal vi afsted. Så skal vi pakke vores ting. Jeg har ærligt bare tænkt mig at smide alt det her ind ned i kufferten. Lad os da også lige tage mit tøj. Lækkert. Så fik vi pakket. Og vi skal afsted. Lige om lidt. Lige nu. Inden, Mika, så har vi jo købt sådan nogle her i, som vi ikke kan tage med os videre. Og vi skal smage på dem. Det er simpelthen fordi, at de smelter, at vi bliver nødt til at smage dem nu. De hedder Mochi Vanilla. Ej, de er cute. Hvad finere er det her? Ej. Det ser lidt weird ud, det her. Er du klar? 3, 2, 1. Ikke så meget mig. Altså, der er vaniljeis indeni. Det kan jeg godt lide, men det der udenpå. Det der udenpå, det smager jo af at nej tak. Lad os komme videre. Vi skal have en taxa hen til lufthavnen nu. Så sidder vi simpelthen i en taxa og på vej mod lufthavnen. Og vi fik det mega billigt. Altså, sådan taxa i dette land er meget billigere end i Danmark. Ja, altså, vi kører sådan over 40 minutter i taxa. Det kommer til at koste 100 kroner for os. Det er deledul med billigt, det er. Jeg har altså en følelse af, at vi mangler et eller andet, at vi har glemt noget eller sådan noget. Det har man altid. Vi har kigget under sengen og kigget alle steder i hotelværelset. Men nu skal vi til lufthavnen. Her kommer der nogle fede klip, eller? Kommer der nogle klip af udsigten? Skål! Skal du lige smage på den? Ja, det skal jeg. Shit, den er god. Ej, det var lige, hvad jeg havde brug for. Jasmin vil altid bare gerne have nogle gode billeder, når man er i en lufthavn. Jeg gider ikke hen og slappe af ved gaten. Hun skal bare bruge tiden på at få Instagram-billeder. Det er da også en meget flot udsigt. Til Phuket og har nu siddet i en minibus på vej til Patong, hvor vi skal bo. Glæder du dig til at se, hvor vi skal bo? Ja, det gør jeg meget. Jeg aner ikke, hvor det er, vi er på vej hen. Ja, der lige om lidt. Se baner! Jeg gik seriøst ud af bussen med ryggen til, fordi jeg gerne ville vente med at se det, til du filmede. Skal jeg vende mig om? Ja, vent lidt om. 3, 2, 1. What? Det ser jo sindssygt ud. Jeg ser det ikke mega hyggeligt ud. Det er sådan bygget ind i en klippe og ind i junglen nærmest. Jeg glæder mig til at se vores værelse. Ja, det gør det godt nok også. Har du valgt noget vildt? Simpelthen vildt. Du har valgt noget luksus, fordi vi skal kun overnatte her én gang. Jeg håber, det er luksus, men jeg elsker det allerede. Vi sidder i sådan en lille tuk-tuk-bil, fordi vi skal køre op simpelthen. Vi skal op ad den der bakke. Godt, vi ikke skal gå op ad den der. Altså, vi skal jo smide at falde ned, fordi det går så skråt. Jeg kan slippe den her. Okay, vi er på vej ned til vores hytte. Jeg sagde hytte. Ja. Det er seriøst en landsby, det her. Altså, jeg har aldrig været på så vildt et hotel størrelsesmæssigt. Det er seriøst en landsby, vi går rundt i lige nu. Wow. Men vi har fundet vores værelse, Mika. Ja, skal vi se på det? Det var bare døren. Nu har jeg altså lidt for høje forventninger. Er det flot? Det er fint nok. What? Okay, jeg skal lige tænde noget lys, kan jeg mærke. Shit! Hvad synes du om det der? Er det ikke sejt? Ej. Der er nogen, der ringer på. Der kommer lige en med al vores bagage. Nu er jeg klar til at se det. Ja. Nej! What the flip? What? The feeling! Jeg er i chok. Hvor mange penge har du brugt for den her overnatning? Forget. 4.000 kroner. 2.000 kroner, men får man ikke meget for penge? Thailand er det billigste land i hele verden.
Det er det fedeste design, det ligner vi sådan inde i sådan en tønde. Så vi har en mega lækker seng, med den lækreste udsigt til jungle og hav. Der er et badekar med i det hele. Det er mega sådan eksklusivt. Skifter til sten. Bladskærm på TV. To skabe! Ja, ja. Ej, det var sjovt. Ej, hvor er det sygt det her. Så kan vi tage bade på sand. Nå nej, det var så et badeværelse. Det er rigtigt. Og så er der et bad. Når jeg er i bad, og du er på toilet, så kan jeg lige sådan kigge på dig, der skider og være sådan... Hey. Ud og se poolen. Så er det ikke lige lækkert ud, Mikas? Det er jo for sygt det her. Prøv lige at filme udsigten. Ej, hvor er det flot. Vi skal være her i et døgns tid, og vi skal være sammen med vores venner fra Danmark, Bamin og Maria, i morgen. Ja, så det er bare sådan en enkelt overnatning, men shit, hvor det er lækkert. Altså, der er så smukt her. Hey, kan man se nede af vores hus? Er nogle gutter, der hygger deroppe? Wow. Jamen, hvad siger man så, Mika? Så siger jeg tak, fordi du har brugt vores penge på det. Det var så let. Okay, der er simpelthen en anden overraskelse. Der er åbenbart en kat, der følger med til værelset. Hvor er det dejligt. Det er koldt. Det er koldt. Ej, det er jo alt for koldt. Er det dejligt? Jeg tror gerne, vi alle sammen vil sige noget til jer derude. Vi vil bare lige sige tak til jer derude, fordi det er jo jer, der ser vores videoer. Det er jer, der gør, at det er muligt for os at tage til Thailand og bestille en lækker rejse og bestille nogle lækre hoteller og vise det til jer. Så tak for det. Tusind tak for jer. Vi er så taknemmelige. Det er godt nok billigt. Altså ærligt, 2.000 for det her hotel. Hvad er det, det hedder? Det hedder Thailand's Bad. Nå, Crest. Jeg tror, det var en valuta. Nej, det hedder Crest et eller andet resort. Nå, lad os svømme lidt rundt igen, Mika. Hey, Mika, får du egentlig nøje på, hvis jeg gør sådan her? Lad være. Sofie, lad være. Vi er kommet i noget andet tøj nu. Mika er kommet i det helt hvide outfit, og jeg er kommet i det helt sorte, og nu skal vi finde noget mad. Og jeg fandt lige ud af, at min t-shirt, som jeg købte i går, matcher min sko. Restauranten, og den er da bare mega flot. Vi tager et bord dernede ved lyset. Nu har vi lige bestilt det lækreste mad. Vi har både bestilt noget thai-agtigt og noget bøf. Med pommes, tror jeg. Ja. Og så har vi bestilt en caesar-salat. Og så har vi bestilt sådan en kæmpe bucket af en drink. Den glæder jeg mig meget til at smage. I skal lige se rundt omkring os, for her er simpelthen så flot. Det er sådan lidt skandinavisk style, blandet med Bali-vibe. Nej. Og så er der bare udsigt til palmer. Ej, men det er så stilet. Elsker det. Vi har fået noget mad. Salaten, den ser jo vanvittig god. Altså, ej, det er faktisk et æg, det her. Har du lagt mærke til det? Det er seriøst et æg. Nu kommer der mere mad. It looks so good. Okay, thank you. Vi har en caesarsalat her med bacon, tomat, ost og alt det, der er i en caesarsalat. Vi har noget pad thai med rejer. Ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Kartoffelbåde. Og en beef sirloin steak. Den er Australian fat. Så har vi den her. Kæmpemæssig drink. Det var den, vi snakkede om. Prøv nu at se det her. Nu smager vi lige på nogle af tingene. Wow. Skal vi prøve den anden vej? Shit, det er godt. Ej, hvor er de gode til det her. Og nu skal vi bare tage til Thailand, hver gang vi skal ud og spise. Det gør vi. Skål. Ej, det er lækkert fed. Ej, hvor lækkert. Det kan jeg virkelig noget, det her mad. Hold da op, det er ikke en bid. Færdig med morgenmad, og det regner. Du sagde lige morgenmad. Jeg er træt. Og det regner sindssygt meget. Kom. Vi er 212. Her. Vi klarede den. Klarede den. High five. Er du træt? Ja. Men vi har taget slikket frem. Har vi da i den grad. Vi skal se min yndlingsserie lige i øjeblikket. The Boys. Og det er en serie, som ikke er til sarte sjæle. Godnat alle sammen. Vi går nok trætte nu. Normalt har vi også videoen her faktisk. Men vi tager jer lige med i morgen. Vi har nemlig besluttet os for at bestille floating breakfast ude i poolen. Det hun sagde, det var flydende morgenmad. Så god morgen lige om lidt. Godmorgen. Godmorgen. Jeg er lige vågnet. Ej, nej, du er ikke sådan. Du har make-up på. Jeg er lige vågnet. Ej, jeg vågnede faktisk for en time siden. Der er 40 minutter til, vi får morgenmad ude i poolen. Vi har lige fået floating breakfast leveret til værelset. Lad os lige bære det ud i poolen. Wow. Det ser jo for vanvittigt ud, det her. Ærligt, det her er så sejt. Okay, skal man bare dække ind? Jeg skal starte med et stykke bacon. Okay, jeg skal starte med noget donut. Husk ikke at spise den hele. Spis halvdelen. Jeg tror ikke, vi kommer til at spise alt det her mad, Mika. Nej. Der er sådan nogle... Er det ikke ligesom rostis, de her? Jo. Det er ketchup. Ej, det smager godt.
Jeg er så sulten. Jeg vil gerne sige tusind tak, Jasmin, fordi at du har bestilt det her hotel til os. Det var en god overraskelse. Jeg er glad for. Jeg har altid gerne vil prøve det her i hvert fald. Når vi kommer hjem til Danmark, ikke? Ja. Men nu siger jeg det altså bare. Glad er derude, og jeg kommer altså til at surprise Jasmin. Gør du? Ja. Jeg har tænkt over det længe. Ved du hvad med hvad? Ja, ja. Jeg har i et par måneder haft en hel plan i hovedet. Er du seriøs? Det er rigtigt. Okay, en hel plan i hovedet, det er sådan lidt overdrevet. Jeg har haft nogle idéer. Hvad tror du, det her kaffe er til? Det, det er det kaffe her. Så der var kaffe på poolen. Så er der mælk her. Ej, Jasmin, hvad laver du? Der er jo den der lige der. Nå, det så jeg slet ikke. Der var sådan en mælk. Efter den her morgenmad, skal vi simpelthen tjekke ud af det her hotel. Så mødes vi med Bamel og Maria fra Danmark. Og hygge med dem. Men den her video kommer altså til at slutte nu her. Det gør det nemlig. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Det har virkelig været en fornøjelse at tage jer med her i Thailand. Som sagt, så kommer der jo flere videoer fra. Så husk at abonnere til vores YouTube-kanal. Husk at trykke på den røde knap. Abonner og husk at trykke på klokken. Det er altså helt gratis. Der sker ikke noget ved, at du gør det. Vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. Hej. Hej.